Okay. Here we go again. Okay. Here we go again. Det var telefonerne, der lige skulle væk. Hvad hedder det? Det må blive noget, der hedder Collecting Trailers. Nu har jeg brugt, nu har kogelåben, mens jeg lige var ude og få en smøg, så havde kogelåben stået og kørt. Så er der kun 18% tilbage. Det kan godt være, den kan selv trække sig derop. Og jeg ved ikke, hvad for en af dem. Jeg skal op og hente den her fuel carrier heroppe, ikke? Og bare for en sikkerheds skyld, fordi jeg havde jo steppen herovre, jo. Så tog jeg kogler op med over. All-wheel drive. Og jeg tror ikke engang, det er mod-tires eller noget som helst, det her. Jeg kan ikke engang huske, om Steffen kan... Jo, det kan den vel godt. Jeg har også den der service-trailer herinde, der står op ved den første fuel station der. Og nu er jeg kommet til at se på fuel station, der er jo en skruenøgle på, jo. Så der er jo værksted heroppe, eller reparationsfidus. Så jeg tænker faktisk, at... at jeg også trækker den med tilbage. Nu er det den her vej, ikke? Jo. Tror jeg trækker dem op til... Der står loadstaren til højre. Jeg har jo ikke ofret store motor på kogeloppen eller noget endnu, jo. Jeg tror altså, det er den, jeg trækker op i den anden ende for, at... for at... hente fuel carrieren. Så er det den selv bliver fully repaired. Ja, så igennem det hul der er der. Plus. Kunne godt tænke mig, at den havde en større motor,
så den havde lidt mere power. Men nu er det altså sådan. Order. Så var det rundt her, ikke også? Jo. Den vej om, for jeg skal også om her græskarne nemlig. Det kunne jeg måske også gøre, hvis jeg kører til venstre her. Den skal jeg lige tage lidt for den her. Jeg ved ikke, jeg tænker, at der er nemlig to Scout-trailers, Scout-fuel carrier her i Rift. Og jeg tror ikke, jeg trækker med tilbage nu. Er det derinde, eller er det først næste gang, at der er de grass cars? Det må være ved næste hus. Var det der inde bag? Ja, ja, sgu så. Og vi har 96% af de. Farmer der med. Oj. Måske slet ikke engang flere, end der er de andre steder. Det er bare spredt over et større areal, de her græskar her. Så fik jeg dem. Once a farmer, always a farmer.
Så er det, der kun mangler en trofé, men som sønneren og jeg talte om, så er man jo nok nødt til at starte hard mode op, for ligesom at starte igen, så man kan få de der, ja, den her, det, hvad er det nu, den hedder, sønner? Gulliron. Og det er noget med, det er den der, de der store trailers, eller en stor trailer, der skal, ham nu, der skal løftes 5 meter over jorden, eller hvordan det nu er. Og de missioner er jo taget her i regular game. Ej, oppe til venstre må jeg være hurtigst, ja. Kommer jeg søvn igen? Nej, så hvad for noget, der går jo. Noget stig deroppe igennem. Jeg går til venstre her. We go left. Low plus. Yep, yep. Venstre her. Left here. Through the mud hole. Forresten, sønneren, hvad var klokken? Hvor længe har jeg siddet nu? 5 minutter? 10 minutter, eller hvad? Okay. Auto. A trailer, yes, please.
Hvilken vej synes jeg så er det smartest at gå tilbage? Jamen er det bare lige samme vej tilbage? Det tror jeg faktisk. Omvendt igennem byen, men ellers ender vi ud samme sted her, hvor man kommer ind i byen. Nu tager jeg jeres brændstof. Skal vi rundt om... Selvfølgelig skulle den lige være dumt der, jo. Skal jeg køre ned af floden der? Nej. Så tror jeg sgu ikke, jeg gør. Vandløbet. Tralalalalala. Tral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 a. SnowRunner. Vi kører alle sammen SnowRunner. Det er fordi, at SnowRunner er det bedste spil, som man kan spille, når man har ondt i sit sind. Det er SnowRunner. Vi kører alle sammen SnowRunner. Det er fordi, det er det fedeste spil. Spille, når man har ondt i sit sind. Skal jeg bare gå over her? Nej, det skulle jeg jo ikke. Jeg skulle have været nede der. For Sørensen da. Så lidt herhenne til
højre for broen, er det bedre at gå over? Ja, du kan ikke komme over der, eller højre for broen, hvor broen var engang. Så la-la-la-la-la. La-la-la-la-la-la-la-la-la. Ja, godt den vej igen, ja. Vi går den vej igen. Det sørger nok, det lige vi gør. Nu går vi da tvivl igen her. Nej, nej. Venstre om. Det er ikke mig, der sidder og zoomer ind med vilje hele tiden. Det er controlleren her, der gør det. Det smadrer irriterende. Simpelthen smadrer irriterende. Hello plus. Ja, det er nogle dage siden, jeg har lagt noget SnowRunner op. Sådan er det jo gået. Jeg har lagt en semi-cover af Blapper-sangen. Hvad hedder den? Blapper til Joanna. Tag mig med til Joanna. Sådan lidt blues metal. Ja, den er meget sjov. God tempo på, synes jeg. Altså noget i slut i længere henne i ved slutningen af den, ikke? Hvor den ville være mere heavy. Og jeg overvejer, om jeg skal lave en SnowRunner-song. Eller i hvert fald måske bare theme. Instrumental. Yes. Jo, det er her. Ja. Men hvis der skal tekst på, så kunne I måske til tekst på en SnowRunner song. Kunne I måske prøve at komme med nogle forslag, og så kan jeg se, om
jeg kan finde ud af at bruge dem. Det tror jeg nok, altså. Så ved jeg ikke, om jeg lige skal lade den stå her lidt. Så den er stærkere, og så få trukket service traileren over. For jeg havde ikke lagt mærke til, at der var repair på den her tank, så derfor havde jeg lavet den stå, ja. Så kan jeg lige skal prøve at få penge for den der, ja. Hvad er det, der er også? Der står en scout trailer. Small scout flatbed. Den kan vi næsten lige så godt få trukket med over, ja. Ja. Men det bliver noget spald, der skal gå rundt herinde i, om jeg skal gå ned i over her. Jeg skal godt tømme noget af den der. Yes. Graves. Nej, det kan jeg ikke engang. Der står alle mulige haveredskaber, han har sagt. Landbrugsredskaber i vejen. Ja, det gør der det. Det var da lige det, jeg forestillede mig, at jeg skulle igennem, ja. Nå. Hold nu op. Yes, så kan kogle op den, snup den, og så koncentrerer jeg mig om
på service traileren med steppen her. Jeg ved ikke, om hvis jeg bare kører i dem nok gange, så forsvinder de, eller hvad? Kan man bruge de der ødelagte trailere? Det tror jeg ikke. Jeg kan prøve. Lille sønneren spørger, om man kan bruge de der ødelagte trailers der. Kan winch dem for eksempel. Nej, det giver ikke noget punkt. Men jeg kan i hvert fald skubbe med dem. Hvad med den plov her? Nej, den kører jeg bare henover. Haha, så fløj den ned ad mig, mand. Og lægger den derovre. Let's see. Åh, det kan jeg sgu godt. Lige frem og tilbage et par gange her. Nej. En gang. Nej, så kommer jeg til at kigge mig fast i træet. Så går den anden vej rundt. Kan jeg ikke huske, det lige over, eller hvad? Nej. Ja, det var til venstre, ja, så højre. Not well equipped to drive in this mud.
Low gear and F-lock. Det er for langt væk. Skal gøre det på den anden måde. Ja. Tankeren, den kan kun tage på siden, ja. Det er ikke helt optimalt, faktisk. Men jeg skulle bare have den lidt længere frem, har jeg bestemt mig for, fordi så vil det loadstaren, der så er den sidste vej. Sådan cirka her blev den smidt. Op i røven på den anden, og så connecter vi, så vi kun skal travel. It's gonna be two times, but tak. Altså. Def på. Low gear. Handbrake off. Parking brake, ja. Yeah. Så kunne jeg godt tænke mig, den begyndte at hjælpe derovre bagi. Hvorfor gør den ikke det? Den der coal op der. Kom nu, hjælp! Det var da irriterende, det her.
Sorry folks, I didn't saw there was low battery on the controller. Nej, jeg havde ikke set, der var lav batteri på, og så da jeg skulle til slippe gassen, så blev det bare ved med at køre. Det var lidt weird derude. Jeg har aldrig lavet den køre helt tør før. Jeg altid husker at sætte den til, når den begyndte at bede om strøm. Men det har jeg lige fået overset den her gang. Ja, det er godt nok lidt mørkt. Tror du ikke lige, vi skal snyde lidt her med noget... med noget lys? Skulp. Nu må jeg se, om jeg ikke har fået begge tømmer over på den her måde. I think so, and I hope so. Man kan bare høre tanken skulper. Ja, men det tager lidt længere tid at løbe det over til Crowley. Yes. Det gjorde jeg. Jeg bliver nødt til at få den i noget lavgear her. Drej. Yes, sir. Parking brake, handbrake, yes. Turn off engine, og så skal vi lige have steppen med.
tror lige, vi går i noget lavgear her. Og noget def på. Begyndte jeg at dreje for sent. Ja. Break off. Det ser ud som om på tiden, at jeg ikke når for... skal jeg ikke derop over? Er det ikke det, der er det hårdest? Jo, det er det altså. Men er det også det bedste? Det er lidt irriterende, at den connecter på siden. Det er godt nok. Det er godt nok, godt nok. Klaren. Altså den her skulle den gerne klare den. Over til Zimmergradsk.
Ja. Og det er vel ikke nødvendigt at vise. Så jeg tænker måske, vi stopper den her. El video. So see you later, alligator.